Nu er det jo så sådan, at Borgerservice og Helsingør Kommunes folkeregisteradresse ikke er blevet flyttet fra den ene adresse til den anden adresse i Helsingør. Tidligere boede jeg jo på Gøttervej 24 i Hornbæk, og desværre er det jo så sådan, at man ikke selv er i stand til at flytte min egen adresse. Og så er det jo lidt det der med, jamen jeg i år 2023 skrev jeg sommeren over en udmeldingskontrakt med Familieretshuset. Og de værger, der sidder i værgekontoret inde på Familieretshuset, har ikke gjort det job, de skal udføre. Så de har bare sendt den rundt i hele huset, og ikke har gjort det, som jeg har bedt dem om for et år siden. Og så er det jo desværre også det, at man teknisk set vil blive beskyldt for sådan noget, at man er svindler eller kriminel, eller hvad man nu ellers er, eller man vil udvide mit økonomiske værgemål på grund af det. Og hvis man gør det, jamen så vil det jo svare til, så er der en rigtig stor sandsynlighedsvis, at jeg vil lægge i krig mod de danske myndigheder, og de danske myndigheder vil ikke møde en, der er helt sig selv. Og det har jeg ikke været i 20 år, på grund af at jeg, det første jeg blev, det var jo at blive økonomisk umyndiggjort på det første. Og så er det jo lidt det der, jamen så er det jo, man har haft mange trusler. Altså det der med, jamen hvis du ikke gør, som vi siger, jamen så bliver du smidt ud af din lejlighed her og andre steder. 8 forskellige steder har jeg boet i Helsingør, og 8 forskellige folkeregisteradresser har jeg haft. Og alle 8 forskellige steder har jeg jo altid fået at vide, jamen hvis du ikke gør, som vi siger, så vil vi smide dig på porten eller på gaden. Men Helsingør Kommune er sådan lidt ikke blødsødende, ikke sådan, men de er bare ikke helt, hvad man mener, og hvad man siger, og hvad man gør over for mig. Der er så andre, der har forsøgt på samme metode, og de retspræsidenter, der har gjort alt det her over for mig, sammenlagt, det vil så sige Helsingør Kommunes retspræsident, Københavns Østerlands retspræsident, og jeg har jo haft tidligere forsvarsadvokater. Den første, det var Margrethe Stensø, hun er jo så stoppet. Og så har jeg haft en op fra Helsinge, han er så også stoppet. Og så har jeg haft flere forskellige firmaer, og så ligger jeg under det, der hedder administration, et pænt navn at sige, men jeg er under det, der hedder økonomisk værgemål. Men det korte og lange er jo, at jeg også ringer rundt til de forskellige organisationer og fortalt dem, hvad det er, det går ud på alt det her. Jeg har jo sagt op til flere år igennem, at jeg ønskede ikke at blive økonomisk umyndiggjort, og ikke ønskede at blive tvangsindlagt til dette her. Men man er bundet på hænder og fødder på grund af, at man ikke er i stand til at leve op til det, jeg har sagt. Igennem 20 år eller 21 år har det taget mig og bruge tid på at skrive alt ned lige fra det ene problem til det større problemer. Og det største problem for Familieretshuset er jo, at de ikke er i stand til at leve op til det, jeg har sagt.
Og problemet er jo bare med alle det er, at de ikke forstår min skrift, og det jeg skriver, det jeg mener, og det jeg har af informationer. Og man kører rundt i managen, man kører rundt i systemet efter mig, og jeg er træt af hele tiden at blive hængt ud på den måde, og så er det jo sådan, jeg siger jo sandheden hele tiden. Og den sandhed er jo faktisk, at jeg ønskede jo ikke at blive økonomisk umyndiggjort. Men det er jo fordi kommunen har en anden holdning og en anden mening og en anden udgangspunkt i at ødelægge folk. Og borgmesteren her i Helsingør Kommune vil jo ikke tage sig af sådan nogle ting. Hun vil jo overlade det hele til en advokat eller andre advokater, eller man er tvunget ind i andre systemer, som i bund og grund, at man tror, det er ulovligt, det jeg gør. Og man tror straks, at jeg gør noget, der er forkert, eller jeg ikke må møde op i borgerservice, eller min egen boligforening, Boliggården her i Helsingør. Og man har så tendens til at true mig med sådan nogle ting, ved at forsøge at indlægge mig, og forsøge at få mig frataget mine rettigheder og muligheder, og klagemuligheder. Men hvis man gør det, så vil man lægge i krig med samtlige advokater i Region Hovedstaden, og Familieretshuset, Ankestyrelsen, Civilstyrelsen, Justitsministeriet, Skatteministeriet og selv Helsingør Kommune ligger jo stadigvæk i krig med. Og uanset hvad, så vil de jo ligge og påstå en masse, ligesom Højesteret og retten herude i Helsingør vil lave påstand mod mig og beskyldninger, som de hidtidigt har gjort. Men nu er der jo gået 21 år og 20 år, sådan cirka rundt regnet, men stadigvæk er det jo lidt irriterende, at jeg skal bruge tid på at skrive. Og nu er jeg jo så begyndt at lave små videoudsnit, eller udkast af, hvad det er, jeg forklarer til offentligheden. Men jeg ved med sikkerhed, at der ikke er en eneste offentlig myndighed, der forstår noget af det, jeg siger alligevel. De har mange påstande, mange beskyldninger, mange ting, de vil forklare mig, men det, de forklarer, det er stik modsat af, hvad jeg har af meninger om alt det, der er foregået i al den tid, jeg har kendt til det her system. Og når man forsøger at komme ud af et system, så gør man jo ingenting. Man laver alt det arbejde, som en advokatmæssig fuldmægtig ikke ville kunne bistå i overhovedet. Og det, som jeg siger, det er det rigtige, jeg gør, er jo, at jeg bliver ved med at sige stort set det samme til dem, dag ud og dag ind, og jeg forklarer dem jo jævnligt på de sociale medier, at nu er der sket det, nu er der lavet det, og nu er der gjort fejl, og nu er der lavet fejltagelser, og kort og kontant, så vil jeg så sige, jamen jeg har prøvet mange af alle disse udfordringer, og en udfordring for Familieretshusets medarbejdere og værgekontoret inde i København, det er jo, at de ikke er i stand til at leve op til det, jeg har sagt til dem. Utallige gange har jeg brugt tid på at skrive og formulere mig så godt jeg kan, men skriftligt så er det, fordi jeg er ordblind, så bruger jeg nogle funktioner og nogle arbejdsredskaber, hvor jeg skriver, og så dikterer jeg det, eller så får jeg
Det er ligesom diktafonagtigt. Jeg bruger mine mobiltelefoner til at indtale og lave små videoklip af mig selv, hvor jeg forklarer den samme historie igen og igen. Og jeg er sådan lidt irriteret over at blive beskyldt for en masse, som åbenbart ikke ligger til grund for, at jeg er. Men man mener jo stik modsat, hvad det er, jeg mener. Så det er kedeligt, at jeg skal begynde at fyre folk på den måde. Fyre offentlige myndigheder, der ikke engang kan træffe de reelle beslutninger og afgørelser. Og på et eller andet tidspunkt, så vil jeg jo glæde mig til den dag, når alle medarbejderne fra de forskellige organisationer vil møde op på Christiansborg ved Højesteret, så vi kan få det hele afgjort en gang for alle, og så må jeg jo fyre dem alle sammen via den vej, og så må vi så få et helt tv-hold med på sidelinjen, og alle de journalister, Ekstrabladet, BT, Jyllandsposten, Helsingør Dagblad og mange andre journalister, Aftenshow, Godmorgen Danmark, God Aften Danmark og alle de journalister derfra, og fra Kontant og fra Operation X og ombudsmanden fra Christiansborg. Så alle vil jeg jo invitere på den måde til den største retssag mod dem selv, mod alle disse ting, de har sagt efterhånden igennem 21-20 år. Er der gået knap og nap, men jeg vil jo så råde og vejlede jer i, at nu stopper lejen her i dag, fra dags dato. Men det er jo ikke nogen, der forstår alligevel. Man kører på mig hele tiden og påstår en masse ting. Så okay, men have det godt. For mit navn er Leroy Jeffro Mortensen.